Er dine forældre, lærere og de ældre. Det gælder dig, som det gælder os alle sammen. Du er lige præcis der i dit liv, hvor du er. Enten på grund af dine forældre, eller på trods af dine forældre. Og det kan du jo give dig til at tænke over. Men jeg kan fortælle dig, at når der er fred indeni med dine forældre, så har du en meget større grobund for at folde dig ud til at blive lige præcis det, der er rigtigt for dig. De ældre i vores samfund, de bærer vores traditioner. Vi har brug for vores traditioner. Vi har brug for de ældre til at fortælle os traditionernes historie. Vi står i traditionernes jord med vores rødder. Vær glad for dine traditioner, og vær glad for de historier, der hører til i din familie. Just for today, do not worry. Just for today, do not anger. Honor your parents, teachers and elders. Earn your living honestly. Show gratitude to every living thing.